vi elsker at sylde agurker. Det gør jeg. Jeg var fysisk. Så kan de få penge også. Jamen fortæl, hvad sker der her i sådan en sundhedscafé? Jamen, vi prøver at få folk hjemmefra ind og sidde og drøfte generelt om sundhed og trivsel. Så det er ikke at spise og drikke, men at snakke? Ja, men vi spiser og drikker også. Sund mad. Og er der lydhørhed over for tanken om sund mad? Ja, det gør så alle vejen. Det er jo ikke bare her, det er jo alle vejen. Det drejer sig om sundhed og sund mad og dit og dat. Og det er et fortærsket fænomen, men det kan måske samle nogle folk, vi får en god snak om det at bo her og være triven og være i trivsel på Sønderbro. Ja, men man skal også ligesom, fordi så skal vi finde en anden løsning. Og høre på, jamen, hvad er det? Hvad er det? Jeg er ansat hos Bo Trivsel. Jeg arbejder her i synergien. Den her projekt, min rolle i den her projekt er, at jeg skal sørge for temaet. Jeg skal sørge for, at borgerne kommer herind til os om torsdagen i lige uger. Jeg står sådan lidt mellem borgerne og vores læge og vores psykolog. Jeg er kontaktpersonen herinde, og jeg er jo sammen med borgerne hele ugen, så jeg får en fornemmelse af, hvad er det, de har brug for? Hvad er det, de vil høre om, når vores læge kommer herover? Så er det der, hvor jeg kommer ind og finder ud af, jamen, hvad skal vores tema så være i den her uge? Før Sundhedscaféen starter, gør Islim Kilic sammen med nogle frivillige den sunde mad klar. For nok skal man tale med hinanden, men man slutter med at spise sammen. Jamen sundhed, hvad er det? Det er jo, har vi jo traditionelt sagt, det er frihed fra sygdom og så videre. Men vi vil godt have, at det også er noget med, at vi skal være fælles, vi skal trives med hinanden, med naboerne, med genboerne og med alle folk, der kommer og går her. Men som læge, så må du da tænke meget på den lægelige sundhed. Ja, det gjorde jeg engang, da jeg arbejdede i væsenet, sundhedsvæsenet. Og det gør jeg ikke mere. Nu arbejder jeg her, eller hvad man skal kalde det, er frivillig her. Og der drejer det sig om noget andet. Det drejer sig ikke om at kurere sygdomme, dele piller ud osv. Nu drejer det sig om at få folk til at tage ansvar selv. Jamen, sådan som jeg hørte jeres samtale derinde, så drejer det sig da også om en rådgivning om, hvordan man undgår dårligdom. Ja, nu lige her i dag, der havde vi besøg af en tandplejer. En tandplejer på Vesterled, som har noget at fortælle os om, hvordan man kan få tandplejevejledning, tandlægelig vejledning og behandling. Og derfor blev det lidt sygdomspræget på den måde. Men ellers snakker vi om meget andet, som ikke har noget med sygdom at gøre. I tandsættet. Ja. For er der ikke orden i tandsættet, altså huller eller rødne tænder, knækkede tænder, paradentose, der findes af sygdom, så påvirker det resten af systemet også. Du nævnte begrebet sund mad. Er sund mad også dyr mad? Nej, tværtimod. Det er billig mad. Det er det billigste mad, der findes. Det må du fortælle lidt mere om. Ja. Hvis nu vi skal alligevel gøre noget ud af det biologiske del af det, så ved vi jo, at kødprodukter generelt er dyrt og fedt. Der er mange kalorier, og der er uønskede elementer, madelementer, fødeelementer i kød. Så hvis man kan spise mindre kød, så står man 2 fluer med et smæk. Det bliver billigere mad, og det bliver en sundere mad. Det bliver også nemmere mad. Sundhedscafé, ja, det tænker man jo på, det er noget med at spise og drikke, altså det skal være sundt. Men er det kun det fysiske, man tænker på? Nej, det gør vi ikke herover. Vi har en læge, vi har en psykolog herover, vi har en journalist, og så skal I sige, ja, hvorfor en journalist med i Sundhedscaféen? Journalist, han er en, der hjælper os, eller hjælper borgerne med at læse deres brev, komme videre i systemet, hvis de har, fordi hvis det kan godt være, at de har det godt fysisk, men hvis de ikke har det godt
psykisk, hvis de ikke har det godt socialt, jamen, så har det jo heller ikke godt. Altså, sundhed er jo en hel kasse. Man skal have, ja. Og så kan man gå ind og lave en beregning, og man kan søge noget hjælp. Og I mange i tale gennem sådan noget som sundhed? Nej, desværre. Det kunne godt være meget bedre. Så hvis den her indslag, det kunne føre til, at der var andre, der kom ned og snakkede med os. Vi er her jo hver anden torsdag, så fra 4 til 5, så det kunne måske være ansat til, at flere kom og drøftede almindelige ting om at bo på Sønderbro, bo på i et kvarter som det her, hvor der er mange sociale problemer, og alligevel få et fornuftigt liv ud af det. Føler du, der er nogle resultater af det her arbejde? Ja, det må vi sige, der er. Nu har jeg været med i en del år, og vi lavede jo en befolkningsundersøgelse, en spørgeskemaundersøgelse for et par år siden på Sønderbro, hvor vi spurgte et repræsentativt udsnit af beboerne, hvordan de har det. Og der var mange overraskende oplysninger, blandt andet om, at folk godt kan lide at være her. Godt synes, at det er et fornuftigt sted at bo og virke. Og det er en del af vores arbejde her. Det at være, for tilbage til sundhed igen, det at være glad for at bo i et område, det er sundhedstegn. Hvad får du ud af at være frivillig? Jamen, vi skal alle sammen virke, vi skal alle sammen lave noget. Der er ingen af os, der kan holde ud og sidde og trille tommelfingre. Og jeg interesserer mig for folkesundhed, jeg interesserer mig for at være aktiv, kunne bruge lidt af min viden og lidt af min energi på det her. Så det nyder jeg. Så bliver store, så synes jeg, det vælger. Så bliver helt selv helt. Det godt, så tager jeg jo af foråret. Er det at arbejde med sundhed, er det en naturlig del af det, som Botrivsel skal lave i boligområderne? Ja, det er det jo. Det står jo i vores helhedsplan fra 2016 til 2019. Så ja, det er det. Er du så tilfreds med det antal borgere, det lykkes jer at få til at komme? Altså lige nu, der har vi ikke ret mange, men vi har heller ikke lavet nogen opslag indtil videre. Så det starter vi. Altså indtil nu, der har det været sådan mund til mund. Det går også rigtig godt her, det der med at sige mund til mund. Men fremover, der har vi tænkt os til at lave opslag. Så tror jeg, der kommer flere. Og vi er ikke gravide, og det er vi altså ikke. Ja, det skulle da være heldig.